3 sekunder. Det var fordi, vi troede sådan, at vi skulle gøre det heroppe, og så satte vi selv sådan en boksen, der er eller så vi bare sådan, vi vil bare gerne bare. Okay. Den er god. Okay, det er fedt det her. Det er god stil. Det er god stil. Ja, det er godt. Ja. Sylvester, må vi lige høre. Hvad synes du om din musik? Hvad budskab prøver du at bringe ud? Jamen, jeg tænker bare sådan der, nogle gange, jeg prøver tit at udtrykke sådan der kærlighed og følelser og sådan tit hvordan jeg selv går og føler det, så tror jeg prøver at udtrykke i mit beat. Og PT, der er det sådan en, den har jeg lavet i takt med, at jeg er forelsket. Jeg synes selv, det lyder meget fedt. Igen en lille effekt her i master channelen. Jeg synes sgu, det kører meget godt. Jeg lægger lige til controlleren her. Det er bare til løjer. Okay, det virker ikke. Men altså må vi høre, altså som man kan se her på skærmen, så ser det jo super professionelt ud det her. Ja, fuldstændig. Jeg tænker det samme. Hvor lang tid har det taget dig nu på sådan et niveau? Altså, jeg startede her i forgårs. Og så har jeg bare sådan eksperimenteret, bare prøvet mig frem og sådan noget. Altså, nu har jeg produceret 2 år for... Jeg startede i forgårs med at producere, og så har jeg bare sådan eksperimenteret mig frem og sådan noget. Altså, her på de seneste 2 år, når jeg har produceret til Usher og Justin Bieber og sådan noget, så har hver track jo bare lyttet helt perfekt, altså. Hver eneste gang har det bare ramt lige der, hvor det skal, altså. Det er bare smør i folks øregange. For eksempel All That Matters To Me, kender den, Justin Bieber? Den producerede jeg, for eksempel. Så jeg satte mig ned, så lavede jeg noget, der minder lidt om det her, bare minus det her. Så er det sikkert sådan her, ikke? All That Matters To Me. Og så bagefter så putter jeg de der guitar strings på, som er sådan her. Noget i den retning, ikke? Og så kom jeg lige bare frem til, at den skulle hedde All That Matters To Me. Så sendte jeg den til Justin Bieber, og så var den sådan her, helt sikkert. Okay, så nogle gange, når jeg sidder sådan der og laver tracks og sådan noget, så inviterer jeg nogle gange bitches op i min lejlighed, så kan I stå og danse til min nye syge track. Og så hvis jeg har lyst, så kan I lige lægge nogle vokaler på, forstår du? Forstår du? Jo, Sylvester, så når du ikke laver musik, hvad laver du så? Damer. Altså, når jeg, for det første så laver jeg damer, for det andet så laver jeg penge, for det tredje så laver jeg god musik, og så i ny og næ, så er jeg også VVS-mand, så sådan der, jeg kalder mig mænd i broen, så mig og en af mine venner Jesper, vi tog ud, og så fikser vi toiletter, der er overskidt. Så spiller jeg bare mit beat ned i toilettet, så flyver lorten bare over det hele. Det er et fint vejr i dag.